formålet med denne video, det er at vise, hvad parterapi er for noget. Jeg vil meget gerne afmystificere parterapi. Og det, jeg vil vise med denne her video, er et par, som har været i terapi et stykke tid, og nu er gået over til mere vedligeholdende parterapi. Hver tredje måned mødes de lige for at få justeret kursen. Jeg ønsker med denne her video ikke at promovere nogen bestemt retning eller nogen bestemte terapeuter. Jeg vil bare gerne vise de muligheder, der er, og jeg har lavet adskillige videoer for at nuancere lidt, og der kan du gå ind på parforholdslos.dk og se flere. Jeg har entreret med to dygtige skuespillere her, som spiller henholdsvis en mand og en kvinde. Og jeg skal også lige gøre opmærksom på, at det her det er bare et koncentrat. Du skal forestille dig, at en almindelig parterapi varer 1,5 time, og den her video varer kun 10 minutter, så det er komprimeret lidt. Der er nogle ting, der ligesom er skåret væk. For de problemer, vi har bygget op, de har ofte været flere år om undervejs, og derfor så tager det et stykke tid at få dem opløst og afviklet, og at jeg undrer mig til stadig over, at mennesker de vedligeholder deres bil og deres sommerhus bedre, end de vedligeholder deres parforhold. Og det, jeg vil vise her, er at en måde at vedligeholde sit parforhold på, at man justerer kursen løbende. Og grunden til, at jeg også skuespiller på, det er selvfølgelig, fordi jeg vil anonymisere de udfordringer, jeg har mødt gennem mine mange år som parterapeut. Og de skuespillere, vi har her i dag, det er Helle Dyrholm, som i dagens anledning spiller mand. Og det er Leila Iben Schmidt. Velkommen til. Tak. Så setup'et, det er, at I er nu tilbage efter 3 måneder, og at I bare skal justere kursen. Det, jeg vil vise her, det er en imagoterapi. Og jeg vil lige repetere, hvad det er, det går ud på. Det er noget, vi snakkede om til allerede til den første terapi, men at det er altid godt lige at få repeteret reglerne for det. Det er, ligesom, det er faktisk ligesom et sprog, der skal læres, et helt nyt sprog, som man skal øve sig i for at blive god til det. Der er en afsender, og der er en modtager. Afsenderen fortæller om et eller andet, der plager, et eller andet, der generer, og modtageren lytter og kvitterer. Når der er gået 10, 20, 30 minutter, og afsenderen virkelig har fået fortalt, hvad det var, der plagede, så bytter vi roller, og så er den andens tur. Enten til at tage udgangspunkt i det samme problem, eller noget helt andet. Afsenderen skal sørge for at holde sig specifikt til emnet, skal lade være med at kritisere ved vejle, skal undgå at sige du, det vil sige udelukkende tale ud fra sig selv, skal lade være med at gentage sig selv, der er ikke noget mere enerverende end at høre på gentagelser. Modtageren skal lytte og sætte sig selv og sine egne følelser til side, kun lytte for at forstå. Man behøver overhovedet ikke være enig for at få et parforhold til at fungere. Det handler kun om at høre og forstå og blive forstået. Og det er det, imagoterapi er helt fantastisk godt til. Så hvem har lyst til at... Og nu spiller vi så her, det er Valdemar og det er Victoria, der kommer her i min klinik, og hvem har lyst til at starte? Jeg vil gerne lægge ud. Ja. Det vil jeg gerne, fordi jeg synes, det er et kæmpe problem, vi har derhjemme omkring vores søn. Og prøv at fortælle direkte til Victoria. Ja. Jeg synes, at det er et stort problem med vores søn, at han skal få lov til at sidde og svine ud over det hele, når han skal spise mad. Det kan jeg simpelthen ikke have. Okay, prøv at vente op, ikke? Victoria. Hvad er det, Valdemar siger? Prøv at gentage ord til andet, hvad han siger. Jamen, han siger jo, at for ham... Du siger, jeg hører dig sige. Jeg hører dig sige, at for dig er problemet netop, at vores søn kan få lov til at svine. Og det er jo set med dine øjne et svineri, fordi du har brug for meget mere struktur. Ja, og lige det er kun det, som Valdemar siger. Så hvis du bare siger, at det er det, han siger. Og det er helt i orden der. Valdemar, hører du Victoria? Hør efter, hvad du siger. Ja, hun hører efter. Ja. Hun forstår det bare ikke. Nej, men så prøv at fortsætte. Gå lidt dybere ned i det, hvad det betyder for dig.
Altså i det hele taget, så synes jeg heller ikke, det er nogen måde at vokse op på, at man skal sidde og svine med maden, og jeg tænker lidt, hvordan skal det gå, når han bliver stor? Okay, prøv lige at lade. Hvad er det, man siger, tror jeg? Jeg hører dig sige, at... Jamen, jeg hører dig sige, at du ikke kan forstå, hvordan det skal gå, når han bliver stor. Og jeg hører, hvad du siger, men jeg er ikke nødvendigvis enig. Nej, det er du ikke, men bare virkelig sæt dig ind i, hvad det er. Fordi det, der er hele essensen her, det er udelukkende at forstå, at sætte sig selv og sine egne frustrerede følelser til side, og kun koncentrere sig om den anden og forstå. Så Valdemar, prøv at grave lidt dybere ned i, hvad det minder dig om, hvad det betyder for dig. Jamen, det betyder jo meget, fordi at min egen barndom, det var ikke andet end rod. Vi var rigtig mange, og der var rod, og der var grished, og det... Jeg har det bare så dårligt med det, og jeg ønsker ikke, at min søn han skal vokse op på samme måde, som jeg gjorde. Okay, prøv at høre. Hvad er det, Valdemar siger? Jeg hører dig sige. Jamen, jeg hører dig sige... Jeg kan godt høre dig. Men jeg er jo stadigvæk enig med... Det gør ikke noget. Hvad er det, Valdemar siger? Valdemar siger, at du har brug for... Jeg hører dig sige, at du har brug for den her struktur. Fordi du selv kommer fra en baggrund, hvor der har været meget kaos og meget svineri og meget ustruktureret. Så jeg hører dig sige, at... Og det har været skadeligt for dig. Så nu har du brug for, at vores søn ikke kommer i den samme situation, som du stod i. Valdemar, kan du høre, at Victoria virkelig lytter efter... Hvad er det, du siger? Og gør en indsats for at forstå, hvad det er, du står med? Jeg tror ikke, hun prøver på at forstå. Det gør jeg ikke. Og kan du godt høre, at... Altså, ja, det kan godt være, at hun måske gerne vil forstå. Ja. Men ja, jeg håber da også, at du forstår noget. Så prøv at fortælle ud fra dig selv. Udelukkende tal ud fra dig selv, om hvordan du oplever det. Og fortæl Victoria. Du har chancen nu. Ja, men jeg oplever det, altså det påvirker mig rigtig, rigtig meget. Altså det er sådan, at jeg går og tænker meget over, hvorfor det skal være sådan der, fordi at det står så klart for mig, hvordan mit eget liv det var, da jeg var lille. Okay, prøv at vende dig. Victoria, prøv at gentage, hvad det er, Valdemar siger. Jeg hører dig sige, at du stadigvæk er uforstående overfor, hvorfor vores søn skal have de her frie rammer, når de frie rammer, du har haft, ikke var gode for dig. Kan du høre? Victoria lytter efter. Ja. Ja. Hvordan er det for dig, at Victoria virkelig lytter efter, hvad du siger? Jamen, det er rigtig rart, at vi sidder her, og hun lytter efter, hvad jeg siger. Ja, okay. Det synes jeg er rigtig rart. Vil det være okay for dig, hvis jeg beder Victoria lige om at lave et koncentrat, en opsummering af det, du har sagt? Det må hun meget gerne. Ja. Jamen, hvis jeg overordnet skal kigge på, hvad jeg sådan prøver at holde min egen følelse ud omkring det, du siger, så er det, at på grund af din egen baggrund, så har du brug for meget struktur og vil gerne overføre den manglende struktur, du har haft over på vores søn. Og for at du kan stå inden for opdragelsen af vores søn, så har du behov for den her struktur og lave glav. Det er jo gjort i kærlighed. Det er sådan primært det, jeg hører, at det, der ikke var godt for dig, vil du ikke byde din egen søn og har brug for strukturen. Ja. Tak. Valdemar, hvordan var det at høre, at Victoria virkelig har hørt efter og gjort en indsats for at sætte sig ind i, hvordan det er at være dig og se fra din synspunkt? Det er faktisk rigtig rart. Ja. Og det er ligesom på en sten, der falder fra mit hjerte, ja. at hun virkelig lytter, og det ser ud som om, at hun tager det til sig, ja, og forstår mig. Det er godt. Vil det være okay, at vi bytter roller nu? Ja. Ja. Det er fint. Okay. Victoria, nu er det dig, at du holder dig til emnet, lad være med at kritisere og bebrejde, undgår gentagelser, og leverer i passende små pakker din version af sagen. Og det kan være, du tager udgangspunkt i det her problem her, med jeres lille søn, eller du tager fat i noget helt andet. Det er helt op til dig. Jamen, jeg vil gerne sige til dig, at for mig er det vigtigt, at du forstår, at jeg ikke nødvendigvis har behov for, at vi er enige. Okay, prøv at vente et øjeblik. Hvad er det, Victoria siger? Jeg hører dig sige. Jeg hører dig sige, at det ikke nødvendigvis er vigtigt, at vi forstår hinanden. Var det lige præcis sådan, som det, du mente? Og her har du chancen for at justere, så det sidder lige i skabet.
Ja, jeg hører det sige det, men jeg føler mig ikke overbevist om, at... Nej, men bare hvad det var, hvis Valde bare ikke lige præcis sagde det, du mente, så var chancen for lige at uddybe det nu. Ja, jamen altså, det er bare vigtigt for mig, at du forstår, at... Og undgå at sige du. Du. Tal ud fra dig selv. Hvordan er det for dig? Det er vigtigt for mig, at vi ikke nødvendigvis når frem til enighed, men at vi i fællesskab kan finde frem til et kompromis, der gavner vores søn. Okay. Hvad er det, Victoria siger? Jeg hører dig sige, at det er det vigtigste, det er, at vi finder frem til noget, som er bedst for vores søn. Ja. Og så prøv at tale ud fra dig selv. Hvad er det, du gerne vil have? Jeg vil jo gerne have, at vi sammen vinder kompromiset. Hvor jeg bliver hørt, og altså hvor vi i god forenighed finder frem til, hvordan kan vi sammen finde ud af, og vi er meget forskellige, men hvordan kan vi sammen finde ud af, hvad der er godt for vores søn? Okay, og prøv at undgå at gentage noget, du har sagt. Prøv at grave lidt dybere ned i, hvad det er, der rører sig i dig. Det, der rører sig i mig, det er blandt andet, at jeg jo er vokset op med meget struktur hjemmefra, og det har for mig været en hemsko i mange år, som jeg har måttet arbejde med. Okay, prøv at høre lidt. Hvad er det, Victoria siger? Jeg hører dig sige. Jeg hører dig sige, at du jo er vokset op på en helt modsat måde, end jeg er, hvor I har haft meget struktur, og derfor giver det så udslag fra vores søn, at du bestemt ikke ønsker, at han skal vokse op på samme måde som dig. Var det lige præcis sådan? Det var lige præcis sådan, ja. Så prøv at fortsætte. Jeg er jo meget kreativ, og det har været svært for mig med struktur, og har sat mig i stå i mange af livets henseende. Okay, hvor er det? Hvad er det, Victoria siger? Jamen, hun er jo meget... Jeg hører dig sige, at du er meget påvirket af den struktur, der har været. Så det giver så udslag i, at du ikke ønsker at leve på den måde nu med vores familie. Ja. Det er ikke helt sådan, det hænger sammen for mig. Det, der er vigtigt for mig, det er, at vi finder et kompromis, så begge vores behov bliver hørt og mødt. Okay, prøv at høre. Hvad er det, Victoria siger? Min kone siger, at jeg hører dig sige, at... det er meget vigtigt for dig at finde frem til at vi kan mødes på varmen midten og finde en fælles måde at få det til at fungere på, så vi begge to kan få lov til at komme med vores synspunkter. Føler du dig blevet hørt nu, Victoria? Ja, jeg føler meget, at jeg er blevet hørt. Ja. Og håber jo på, at vi kan praktisere det også derhjemme, sådan så vores søn rent faktisk kan tage det, han har brug for fra os begge to. Hvad er det, Victoria siger? Jamen, jeg hører dig sige, at du føler dig rolig over den konklusion, vi er kommet frem til, at vi mødes på midten, så vi kan få vores lille familie til at fungere. Ja. Vil det være okay for dig, at jeg beder Valdemar om at give et resume? Et referat af det, jeg havde hørt dig sige. Bestemt. Ja. Prøv at lave en marketering. Jeg har hørt dig sige, at fordi du selv har haft sådan en struktureret barndom, så har det været vigtigt for dig ikke at selv skabe sådan en familie. Du ønsker en familie, som kan være lidt mere frie og afslappende, og der skal i hvert fald også være plads til en masse kærlighed og tryghed. Og jeg tror faktisk, vi kan mødes på midten. Ja. Hvordan var det, Victoria, at høre Valdemar? Det var rigtig dejligt at høre dig sige de ting, du gør. Og det er også befriende for mig og giver mig bestemt håb om, at vi kan løse den konflikt, vi har. Ja. Tak skal I have. Se, det her, det var... et meget koncentreret forløb, som jeg nævnte før, at parterapi, den strækker sig over 1,5 time, og der er meget mere ro omkring hele forløbet,
og vi går dybere ned i det. Men det var bare for at vise ganske kort, hvad en parterapi også kan indeholde, når det er vedligeholdende parterapi. Jeg har som tidligere nævnt lavet adskillige videoer, som du kan se inde på parforholdslosen.dk. Og hvis du er interesseret, så er du også velkommen til at melde dig. Jeg vil gerne sige tak til mine to rigtig gode og dejlige og dygtige skuespillere. Det er Helle Dyrholm, og det er Leila Iben Schmidt, som har hjulpet mig i dag. Tak skal I have. Selv tak. Og tak.